Hey, at spille computerspil derhjemme er ikke noget imod at opleve det i virkeligheden. Især når man kæmper mod ondskaben selv. Mother Brain. Velkommen til Videoland. Vågn op, Kid Icarus. Velkommen til Castlevania. Det her er Kongoland. Mother Brain kommer og tager dig, lille prinsesse. Prinsesse, paladset er belejret. Se, det er det ultimative våben. Wow. Sten, du glemmer vel ikke at rydde op på dit værelse, vel? Captain, the Game Master.